Hej, jeg hedder Christian. Jeg er 20 år gammel. Jeg studerer på Dania i Viborg som markedsføringsøkonom. Hej, jeg hedder Janne. Jeg er 22, kommer fra Skive og læser til markedsføringsøkonom. Når man cykler i skole, så tager man også trapperne. Dem var der mange af. Man kan tage elevator op. Her på skolen kan man både læse til IT-teknolog, autoteknolog, markedsføringsøkonom, administrationsøkonom. Uddannelse kan man også tage på engelsk. Her går mange udlandske studerende. Herinde har vi så undervisning. Når vi ikke har almindelig undervisning, så har vi nogle gange fællesundervisning på tværs af linjerne hernede i salen, og det bliver også nogle gange holdt foredrag her. Her på skolen er der mange forskellige arbejdsområder, blandt andet her, og her, og her, og her. Hernede er også vores fællesareal, hvor der også er en kantine, hvor man kan købe mad i pauserne. I pauserne har vi også en masse underholdning, blandt andet bordtennis, airhockey, bordfodbold. Når man studerer på Erhvervsakademi Dania, kommer man i praktik, mulighed for at komme på studietur, og de arrangerer en masse fælles arrangementer. Vi håber på at se dig på Erhvervsakademi Dania.